Nej! Det var fordi han trykkede inden den var kommet. Nej! I virkeligheden må han slet ikke trykke, så det er fortjent. Skal det stoppe? Nej. Jeg trykker på den stopper. Ja, på vej den ene. Skal jeg tage stoppe? Ja, hvis du bare er der. Hvis de vinder, så er det Can we have a more a distance, please? 2.86. 2.86. Ja. 2.86.5. Det er sgu meget godt køre. Den der, okay. Der er en eller anden lyd, det er rigtigt. 4 points. Nej, det er også perfekt vejr til sensor. 6 points. Kan vi ikke have det? Stopper der en ekstra tur? Kan man da også. Der var lige sport den på. Så er det stort til overfra. Nej. Den skal selv stoppe. Den kan holde stille. Den holder af sig selv. Det kommer ind, og så bliver den bakket igen. Er det ikke stop nok? Det er jo, men vi kan se det. Jamen det er jo den skulle, fordi de spurgte om den stoppede selv, så sagde jeg, nej, Theis trykker, og så troede han skulle trykke den. Jeg troede han skulle stoppe den. Det er jo også fejl med Theis. Det er det, der Så er det godt fejl. Altså det er jo klart, at hvis kolden er støjfølsom, så går det jo galt. Men den er ikke støjfølsom. Jamen, det er en stop. Ja, det er det. Der brandlukker med skulle lige et stykke tid. Ej, det var ikke lige den rigtige retning. Nej, det går ikke. Oj! En halv centimeter galt. Det er
Man var ikke førstepladsen. Vi går ikke efter pladsen, vi går kun efter oplæsning. Så kan man ikke blive stemplet. Eller også bliver man det fra start. Ja, vi gør ikke mål på. Vi måler på pladen. Ja, man skal måle det op forhold til pladen, så er det lige meget på pladen, så man burde tage på det. Ja, du skal køre frem, og så sige, nu er det her, så er det jeg går hovedet. Nej, hvor er det jo sådan noget. Vi starter op på en ting med dig. Det er det samme, vi kører for. Det er lige meget på tøren, og så er det til at spænde hjælp. Det er også bare fordi, der kommer de her spørgsmål, og så skal det lige passe et svaret på vores side. Jeg er sådan set tæt. Ja, og du tror ikke se, at du stod selv